Der er endnu et sælger tweak, jeg gerne vil vise frem, og det er også på grund af, at der faktisk er en, der spurgte mig om, hvordan det her, jeg lige har fået det. Hvis I bemærker op i toppen i min statusbar, er der en Space Invader. Og normalt vil der jo stå 3 eller et eller andet latterligt logo derop, men jeg har en Space Invader i stedet for. Og man kan egentlig få, hvad end du har lyst til deroppe. Stort set, der er meme-billeder, der er, Rage Comic Faces osv. Der er stort set alt. Og måden, du får fat i det på, er, at du skal som sagt være jailbroken. Det siger lidt sig selv. Du kommer ikke til at kunne alle de her ting, men du er jailbroken. Så skal vi lade den load for os. Altid en god idé, for der kommer tit opdateringer. Og nogle gange kan det være lidt langsomt. Cydia er altid det der typiske med, at du kan altid være sikker på, at Cydia kommer til at bruge rimelig lang tid, eller rimelig meget af din tid, på bare at stå og load. Især hvis din iPhone er under 4S, hvis det bare er en 3GS eller en 4, så kører det fucking langsomt. Og så kan du så godt tage en kop kaffe nærmest i mellemtiden, for det tager sin tid. Ja. Anyway, nu ved jeg godt, at det er ingen grund til at love det i det her tilfælde, men tweaken hedder Zeppelin. Zeppelin, sådan der. Stav sådan der. Og der kan du så søge efter det. Og det er den første, der er fra ModMyEye. Og det er et gratis tweak, så det er bare at installere, og så køre det. Og som I kan se, så allerede hernede i bunden, er der en masse add-ons til Zeppelin, hvor du faktisk kan få nye logoer. For eksempel kan du få et GTA 5 logo til Zeppelin. Og der kan du som regel se et screenshot for eksempel af det. Så kan du for eksempel få det lille ikon der. Der er rigtig meget forskelligt, og det mere, der bliver lavet rigtig meget, fordi det var på et tidspunkt op at køre det her. Så der er logoer til næsten alt. Vi ser, der er en del. Og jeg tror faktisk, at det simpelthen lige har en opdatering faktisk. Så nu er det så blevet en 1,0. Hvilket er nice. Lige se. Bare lige for at tjekke, fordi at så. Men ja, når du har installeret det, så går du ind under indstillinger, under Zeppelin, og her kan du faktisk bare ændre de temaer, som det passer dig. Så du ser, hvis jeg for eksempel tager The Dark Knight, så kommer den frem med det samme deroppe. Og der er alle de andre forskellige, Android, og der er en masse underligt. Du kan også tage en, hvor der slet ikke er noget, og som man kan se i den nye version, der vil der ikke være noget padding. Så kan du slippe helt for det der logo. Du har også en Pac-Man, det er også nice. Og der er også Triforce, men min favorit er helt klart Space Invader'en. Så det var en lille hurtig video om lige det her tweak. Og se gerne til, hvis jeg skal lave flere af de her videoer, hvor jeg viser tweaks frem. Og eventuelt nævn om den her måde, jeg optager videoerne på, hvor jeg optager direkte på iPhone, er dårlig eller ej. Tak for smidt.